Mikkel, top 6 er sikret. Hvad lykkes vi godt med derinde i dag? Ja, det var os, der fik point i overtiden, og ikke tabte point i overtiden i dag. Det er klart, nu er top 6 sikret, og så går vi i gang nu med at finde ud af, hvordan vi bliver lidt mere kreative og effektive. Vi skal score nogle flere mål. Hvad er vejen derhen? Jeg synes egentlig, vi har vist det. I glemt, jeg synes sidste uge mod Midtjylland, at vi viser, at vi kan lave 10-100% chancer nærmest i de første 30 minutter. Så jeg føler bare, at vi mangler noget kontinuitet, og vi mangler noget kynisme. Tinge laver også et mål i dag, som ikke tæller, men som vi er ret overbevist om er inde. Sådan er det. Men top 6 er sikret, det er lige det vigtigste lige nu. Ser du den kynisme i hverdagen på træningsbanen, og så bare ikke lige om søndagen? Altså, har vi det, der skal til lige nu for at finde det, vi mangler? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes også, at vores træningslejr beviste, at vi scorede en masse mål. Og var kyniske i forholdsvis kyniske i begge felter. Så det synes jeg. Nu står vi her 3 kampe inde i sæsonen igen, og har sådan lidt en øvefølelse, men jeg er også ret sikker på, at det handler om at vinde den første kamp nu, og så bygge videre på det. Nu har vi slidt og slæbt lidt med det her de første 3 kampe, og i dag der går vi trods alt ud med en forholdsvis succesoplevelse af en eller anden art, selvom vi ikke får 3 point. Og så har vi Silkeborg i næste uge, og det er klart, der skal vi simpelthen bare vinde. Du får scoret i dag, det er altid dejligt. Hvordan lykkes du ellers med dine opgaver, efter at du kommer ind? Forsøgt ikke at glide. Det var jo... Det er jo en sjov... Jeg kommer ind, og de scorer efter 30 sekunder, jeg havde inde, så bliver det en helt anden kamp, end jeg egentlig lige havde regnet med. Så det var nogle lange bolde ting, han kom op i angrebet, og så var det med at samle det op, man kunne samle op. Vigtigst er altså, som du siger, så stod det rigtige sted, da bolden den dummede ned og ramte den forholdsvis godt. Så ja, det er det, jeg tager med i dag. Helt kort, andet år i træk, du er med til at sikre top 6 med en scoring. Hvad betyder den her? Den betyder rigtig meget, specielt i mente, hvad der skete i sidste uge. For mig var det personligt hårdt at komme tilbage efter 4-5 måneder skadet, og så være impliceret i et nederlag. Så den har jeg brugt lidt med mig her i løbet af ugen, og haft det lidt tungt. Men det var rart i dag, og med omvendte foretegn og være lidt en hovedrolle.